sjoveste. Det sjoveste der var at spille kamp, hvor vi spillede med drenge, hvor vi specielt den bedste, der var vandt til sidst. Ja, vandt med en spændende kamp. Ja, spændende kamp. Ja. Og ellers så synes jeg, det har været, altså sådan, jeg ved ikke selv kurset, men altså, jeg synes også, det var rigtig hyggeligt ved siden af. Ja. Og... Det var det? Ja, jeg synes, det har været sjovt, man har også lært en masse. Er du øm nogle steder? Ja, jeg ved ikke, jeg har fået mega ondt i mit ben. Ja, okay. Men ellers så har det ikke været for hårdt? Nej, det har været rigtig sjovt, men der har været meget håndbold, så man har også været meget i gang. Har du været træner før? Nej. Men det har du prøvet her i dag og i går. Ja. Hvordan var det? Det var meget fint, synes jeg. Det var fint. Så du er kommende træner? Muligvis. Hvorhenne? Det kan jeg ikke svare på endnu. Nej. Det fedeste, jeg kom i tanke om lige nu, det var, da vi vandt den her drengekamp. Lige til sidst. Det var så spændende. Ja. Det var da en fed oplevelse. Selvfølgelig så var man lidt træt og sådan noget. Ja, man er virkelig træt. Men det har været rigtig sjovt. Det hele har været en stor oplevelse. Ja, det synes jeg også. Man har lært meget i hvert fald. Ja, og mange nye mennesker. Ja, lige præcis. Til sidst i den her kamp, tror jeg. Hvad skete det der? Det fik vi mål. Ja. Eller sidst, og så vandt vi. Vandt det? Jeg har nok bare prøvet at træne. Hvad træner? Ja. Jeg har nok bare prøvet at træne.